Kender I også det, at hverdagen bliver for ensformig og triviel, og I bare venter på den næste firmainvitation? Hvad hvis vi kan bringe ny energi til jeres virksomhed? Hos Next Level Events skaber vi uforglemmelige firmaarrangementer, skræddersyet til lige netop jeres behov. Vi styrker samarbejdet gennem teambuilding, booster motivationen og giver plads til de helt store idéer. Hvad end det er networking, koncerter eller måske en julefrokost. Jeg valgte Next Level Event, fordi at kompetencen var, at de havde styr på alt. Det var ikke noget, som der ikke kunne lade sig gøre. De stod for det hele, og arrangementet kørte fuldstændig som det skulle. Og jeg kan kun sige, det var det bedste firma, jeg nogensinde har brugt. Fra strategi til magiske øjeblikke. Vi håndterer det hele, så I kan nyde oplevelsen. Next Level Events skaber øjeblikke, I aldrig glemmer. Book det før din nabo.